studie om sandsynlighedsregning, der skal vi kigge på fakultetskombinationer og permutationer. Det er altså noget, man kan bruge, hvis man skal regne antal muligheder for et eller andet, når vi snakker sandsynlighedsregning. Hvis vi starter med fakultet, så har vi en definition, der siger, at hvis vi har et tal n, det skal være et naturligt tal, et positivt heltal, så kan vi regne noget ud, der hedder n-fakultet, som skrives som n-udrupstegn, ved hjælp af den her formel. Derudover så definerer vi 0 fakultet til at være 1. Det skal også give mening. Det er definitionen. Vi tager et eksempel, så giver det meget mere mening. 4 fakultet for eksempel. Det vil sige, at vi skal tage tallet 4, så skal vi tage det mindre tal, og et tal, der er endnu mindre. Så 4 gange 3 gange 2 gange 1, det regner vi ud. Det giver 24. Godt. Vi kan også regne 10 fakultet ud, så starter vi med 10, og så ganger vi sammen hele vejen ned til 1, som der står i formlen. Og så får vi et kæmpe stort tal. Det bliver altså hurtigt store tal, vi regner med. Ja. Godt. Vi fortsætter lidt med den her fakultet. Vi tager lige et praksiseksempel her. Nu er jeg jo lærer, så jeg har mit klasseværelse her, og jeg har 4 elever. Dejligt lille hold. Hvor mange måder kan jeg placere de her 4 elever på, hvis jeg gerne vil lave nye pladser? Jamen, sådan der. Det var den mulighed. Det kunne også gøre sådan der, eller sådan der. Er det sådan der? Ja. Det bliver hurtigt lidt uoverskueligt for mig lige at tælle op, hvor mange muligheder jeg egentlig har. Så, hvis vi lige tænker os til det, så kan vi sige, vi starter med den første stol her. Jeg har 4 elever. Jeg har 4 muligheder for at sætte en elev her. Så er den optaget. Det vil sige, på den næste stol har jeg kun 3 elever tilbage. 3 muligheder til at sætte. Så er der 2 elever tilbage, jeg kan placere. Og på den sidste stol, jamen, så står der en elev tilbage, der skal have en plads for den for den sidste stol. Det gange vi bare sammen det her. Vi siger 4 muligheder gange 3 muligheder gange 2 gange 1. Og det er jo det samme som det der 4 fakultet. Det kan jeg altså gøre på 24 forskellige måder, de her pladser. Godt. I kan jo selv prøve at tælle efter og så se, om I får det samme. Vi går videre til det, der hedder kombinationer. Vi starter med en definition på det her, der hedder en kombination. Det har også noget at gøre med en binomial koefficient. Og vi har en mængde A med n elementer. Og så skal vi have et tal R. Et helt tal, som skal være mindre end eller lige med n, og så skal det være større end eller lige med 0. Så definerer vi en R-kombination som en delmængde af den her mængde A, der indeholder R elementer. Det er ikke simpelthen besværligt. Antallet af de her R-kombinationer, eller antallet af de her delmængder, man kan lave med R-elementer, det betegner vi med det her K af N, R. Og det her tal, som man får ud, det kalder man også for en binomial koefficient. Vi tager et eksempel her, hvor vi har en mængde med 5 elementer. Jeg vil nu se, hvor mange delmængder af den her mængde kan lave med 3 elementer. Dem kunne vi lige skrive op der. Jeg går ikke så meget op i, om der står 1, 2, 3 eller 3, 2, 1. Det er den samme delmængde. Jeg går altså ikke op i rækkefølgen, når vi snakker om kombinationer. Så det der, det er akkurat det samme. Så den skriver jeg altså kun op én gang her. Alle de her forskellige delmængder, det kalder vi for en trekombination på den her mængde A. Jeg kan tælle, at der er 10 styks. Så det her binomial koefficient, den giver altså 10. Femtallet herindefra, det var n, det var jo fordi vi havde en femmængde her med 5 elementer. Og tretallet her, det var fordi jeg lavede delmængder med 3 elementer. Og det tital her, det kom jo så af, at jeg kunne tælle 10 styks. Vi går lidt mere over i praksis igen. Nu har jeg igen mine dejlige 4 elever her, og jeg ønsker at lave en tomandsgruppe. Der er nogen, der lige skal lave en fremlæggelse til næste gang, måske i sammen. Hvor mange måder kan jeg gøre det på? Nå. Jamen, vi giver dem lige nogle navn, så er det ikke upersonligt. Sådan. Jeg prøver at skrive op, hvor mange mulige grupper kan jeg lave her, altså antal mulige to kombinationer. Jeg kunne sætte Lis og Lotte i gruppe sammen. Det er den samme gruppe som Lotte og Lis. Det giver ikke så meget mening at skrive den op to gange. Så jeg går altså ikke op i rækkefølgen her. Godt. Jeg kunne lave 6 forskellige grupper. Det vil sige, at det her... 4,2, det er fordi vi har 4 elever, og vi skal udvælge en tomandsgruppe, og vi kunne lave 6 forskellige, kunne vi sige. Nå.
I stedet for at sidde og skrive alle de her muligheder op, så kan jeg hellere have en smartphone. Og det har vi simpelthen også her. Nu er det lige en kort version af den her sætning. Men den siger altså, at antallet af de her R-kombinationer på en n-mængde A, kan jeg regne ud ved hjælp af den her form. Og her kommer det her fakultet altså i spil igen. Vi havde eksemplet her fra før med min 5-mængde her. Og så vil jeg skrive alle de her delmængder op med tre elementer. I stedet for det at skrive dem op, så kunne jeg bare lige regne tallet ud her. En 5-mængde, 3 elementer. Jeg plotter tallene ind i formlen her. Og nu bliver det ikke så store tal her, men det kan hurtigt blive meget store tal, så selv jeres kasteværktøjer har svært ved at behandle dem. Hvis jeg skulle gøre det her i hånden her, så kunne jeg lige prøve at skrive de her fakulteter ud. Nu reducerer jeg bare lige her, det gav 2 fakultet. Og så skriver alle fakulteterne ud. Der er gange over det hele, og så er der nemlig altid et eller andet, der går ud med hinanden. Og gange med en, det er også fuldstændig meget. Så det, der endte med at stå, det var faktisk bare 20 divideret med 2, og det giver kun 10. Så det kunne jeg lige tage i hovedet her, uden problemer. I stedet for at skrive alle 10 op. Vi havde den med grupperne, det var antallet af tomandsgrupper med 4 elever. Den kunne jeg også bare have regnet ud her ved hjælp af formel. Sætte 4 og 2 ind, og så gav det her 6 forskellige grupper. Det var lidt om kombinationer, så smutter vi til permutationer. Og vi har igen en definition. Jeg har nærmest bare copy-pastet det første her. Vi har igen en mængde med 4 elementer og et tal R. Så siger vi bare en R-permutation. Det er stadigvæk en delmængde af A med R-elementer, men nu går jeg op i rækkefølgen. Det er den vigtigste forskel. Og antallet af de her R-permutationer, den har ikke en navn som den anden, der hedder binomialkoefficient. Vi kalder den bare P af 1,R. Vi kan lige så godt køre videre på det samme eksempel som før her med vores 5-mængde. Og der havde vi altså delmængder med 3 elementer her. Nu går jeg op i rækkefølgen. Så den her mængde her, eller faktisk hver af de her mængder her, dem kan vi jo skrive op på endnu flere måder. Så hvis vi bare kigger på den ene her, så kan vi sige, at på den første plads er der 3 muligheder, gange 2 muligheder, gange 1 mulighed. Så hver af det her kan altså skrives op på 6 måder. For at lige illustrere det, den her, vi kan lige prøve at gøre det, skriver den op på 6 forskellige måder. Så, hvor mange af de her 3 permutationer kan jeg så lave på den her 5 mængde? Jamen, jeg har 10 forskellige her, og de kan alle sammen skrives op på 6 måder. Det vil sige, at der må være 6 gange 10, 60 styks. Det skriver vi op sådan her. Altså antallet af permutationer her på en 5 mængde, hvor vi skal udvælge 3 i vores delmængde. Det var altså 6 gange 10, og det gav 60. Vi havde faktisk også, hvis vi skal have et praktisk eksempel, det der med, at jeg gerne vil placere mine 4 elever på de her 4 stole. Det tænkte vi os logisk frem til, at vi kunne regne ud sådan her på 24 måder. Her gik jeg op i rækkefølgen, så det er faktisk permutationer. Og det vil jeg skrive sådan her med, at jeg havde 4 pladser, og jeg skulle udvælge 4 elever i en bestemt rækkefølge. Og det kunne jeg altså gøre på 24 måder. Så det er bare lige en anden skrivemåde for det, vi egentlig havde snakket om. Igen, vi vil gerne have en smart formel i stedet for at selv skulle tænke os til, at der for eksempel var 60 styks. Igen, antallet er permutationer. Vi har en formel her, vi kan bruge. Den ligner lidt den anden, der mangler bare lige lidt her foran. Og eksemplet fra før her med en 5 delmængde med 3 elementer i en bestemt rækkefølge. P er 5,3. Jeg sætter ind i formlen. Jeg reducerer lidt. Skriver ud. Der er lige noget, der går ud med hinanden. Sådan, så er det til at regne ud. Det gav 60. Det var det samme som før. Godt. Vi tager lige et mere praktisk eksempel på det her. Nu har jeg 5 elever i min klasse. Og jeg har 40 minutter lige her i en time, og jeg vil gerne holde nogle elevsamtaler. Så jeg har kun lige tid til at snakke med 4 elever ud af de her 5. Den anden, han må vente. Så på hvor mange forskellige måder kan jeg kalde de her elever ud til samtale? Nu går jeg altså op i, om jeg siger Lis ud først, eller om det er Bo, der skal ud til samtale først. Og så. Jamen, jeg har 5 elever at vælge, og jeg skal vælge 4 ud i en bestemt rækkefølge, så det er permutationer. Jeg bruger formlen. Det kan jeg altså gøre på 120 forskellige måder. Så der har jeg lidt at tænke over, hvordan jeg vil vælge dem ud. Nu kan det jo være lidt svært
nogle gange at vide, om det er kombinationer eller permutationer, man skal vælge, når man skal regne en eller anden opgave ud. Og det er altså det hele bunder i det her med, går man op i rækkefølgen eller ej. Vi tager lige et eksempel igen. Jeg er hjemme og fix. Det er tit. Jeg køber en blomsterkasse og 4 forskellige blomster. Sådan. Nu er jeg matematiker, så jeg begynder at tænke over på, hvor mange måder kan jeg placere de her dejlige blomster. Og ja, det kan hurtigt blive forvirrende igen. Jeg går op i rækkefølgen for, hvordan jeg placerer de her blomster. De har forskellige farver. Det har betydning for mig. Og det vil sige, at det er altså permutationer, vi skal have gang i. Og vi har 4 pladser i min blomsterkasse. Jeg skal udvælge 4 blomster. Det gav 24, hvis jeg vil smide det ind i min formel derfra før. Vi fortsætter lidt. Jeg bliver rigtig glad for blomster. Jeg køber en større plantekasse, og jeg køber nu 4 lille blomster og 5 gule blomster. Jeg kan ikke se forskel på blomsterne her. De lille her, de er jo fuldstændig ens. Så det går jeg ikke op i, hvilken af de lille der står først, for eksempel. På mange måder kan jeg så plante de her blomster i min plantekasse. Og ja, hvordan får man lige taget hul på sådan en opgave her? Man kan tænke lidt over det. For først tænker man, jamen jeg har 9 blomster, jeg skal lige have gravet 9 huller i den her jord her, min planteklasse. Jeg har 9 pladser at placere de her blomster på. Jeg starter med at placere de lille blomster. Der var en mulighed her. Når først jeg har placeret de lille blomster, så er der jo egentlig bare tomme huller tilbage her, som jeg skal have fyldt ud med gule blomster. Så det egentlig bunder i, det er, på hvor mange måder kan jeg placere de lille blomster. Det må være svaret, fordi resten de skal alligevel bare fyldes ud med gule. Går jeg op i rækkefølgen af de lille blomster, er så spørgsmålet. Nej. Jeg kan jo ikke se forskel, så om den der bliver byttet ud med den der lille blomst, det er jo lige meget, så det er jo kombinationer, jeg har gang i. Yes. Så spørgsmålet bliver, på hvor mange måder kan jeg udvælge 4 huller her i min plantekasse ud af de 9, hvor jeg ikke går op i rækkefølge. Så det er altså kombinationer, jeg skal have gang i, og det var 9 pladser, jeg skal udvælge 4. Jeg bruger formlen, regner det ud, det giver 126 måder, jeg kan placere de her blomster på. Et allersidste eksempel, inden vi slutter videoen her, på noget helt andet. Jeg er måske en bankmand, jeg sidder med en masse pindkoder og tænker, kan jeg vide, hvor mange pindkoder man egentlig kan lave? Nå. Jamen, en pindkode består af 4 cifre. Jeg kan bruge alle tal fra 0 til 9, det vil sige, at jeg har 10 mulige tal at vælge af. Hvor mange forskellige pindkoder kan jeg lave? Ja, man kan sige, på den første plads i pindkoden, der er jo 10 muligheder. Men det er der sådan set også på den næste plads i pindkoden, for jeg må jo gerne bruge tallet 8 2 gange efter hinanden, for eksempel. Og det er der også på den næste plads, og på den næste plads. Så det må faktisk være 10 gange 10 gange 10 gange 10. Så 10 fjerde, det giver 10.000. Så det var faktisk ingen af de 3 overstående metoder, jeg lige skulle bruge her. Så nogle gange skal man også bare tænke sig til det selv. Så 10.000 forskellige pindkoder kan jeg lave. Hvor mange pindkoder kan jeg så lave med 4 forskellige cifre? Jamen, jeg har en mængde på 10 tal her at vælge af, og jeg skal udvælge 4, hvoraf jeg går op i rækkefølgen. Det vil sige, at det er permutationer. Jeg går op i rækkefølgen, fordi at 1, 2, 3, 4 er ikke den samme kode som 3, eller 4, 3, 2, 1. Så derfor permutationer. Det var så 5.040, det gav, jeg regnede ud via formlen. Og så kunne vi da lige finde ud af, hvad er sandsynligheden for, man så får en pindkode med 4 forskellige cifre. Jamen det må jo være 5.040 ud af de 10.000. Og så er faktisk lidt over 50% sandsynlighed for, at man får en pindkode med 4 forskellige cifre. Godt, det var slut på det.